Hej, jeg hedder Carla, og jeg er ung arbejder i Føtex Varde. Her i Føtex Varde har vi rigtig godt sammenhold, og vi har brug for dig på vores hold. Kunne du tænke dig at blive en del af et hold, der stræber efter de bedste resultater, så er Føtex lige noget for dig. I Føtex stræber vi altid efter at være de bedste. Sammen kan vi alt. Et fritidsjob hos Føtex Varde er meget mere end bare et arbejde. Vi har et rigtig godt fællesskab, og da vi er mange unge arbejdere, er du sikret en masse nye venskaber. Vi så lige nu unge arbejdere, så skynd dig at sende din ansøgning til linket i tekst. Vi håber, at du vil være en del af vores hold. Vi ses i Føtex Varde.